Ja, det skal vi lave med medisterpølse. Med kartofler og brun sovs. Her har vi mel, mælk, kulør, kartofler med medisterpølse. Præcis. Nu har vi så skrællet kartoflerne og lagt dem til at koge med noget salt. Så skal man altid huske at putte låg på. Nu er kartoflerne så færdige, og nu skal vi til at stege medisterpølsen. Jeg har puttet lidt olie på panden, og det er blevet varmet godt igennem nu. Og her står vi så med den færdige sovs, og den ser jo pretty motherfucking lækker ud. Ja, og her der har vi simpelthen Livets gode ingredienser.